så vil jeg helst have en fast, eller sådan en blå bøf derovre. Hvor mange var du vil have dem her? Jamen, jeg skulle næsten sige, hvor mange har du, og hvad til hvad pris, så? Jamen, du vil mene om 80. Jeg skal nok, jeg skal nok være god ved dig, at rykke på et stykke, ikke? Jamen, lad os se, hvordan har jeg grund brugt til penge til det? For 500 af dem der, og så 500 af de der andre nogle her. Ja. Så passer det, hvis man lige finder her med. Ja, jeg kender lige lidt mere lys. Det smager godt.